del af den her afskedsvideo for at fortælle og vise jer, hvor meget vi holder af jer. Og at vi virkelig kommer til at savne jer og mangle jer i vores klasse. Ja, videoen den indeholder nogle af alle vores gode minder sammen. Vi håber sådan selvfølgelig, at I alle sammen får det rigtig godt, der hvor I skal hen. Og selvom I tager afsted, så skal I huske på, at vi altid vil være her for jer. Ja. Yeah. Hej. Jeg vil bare sige, at jeg kommer til at savne jer alle sammen rigtig meget. Men jeg håber, I får det godt næste år. Og vi ses jo nok. Hej alle sammen. Jeg vil bare sige, at det har været rigtig hyggeligt at gå i klasse med jer. Og så håber jeg, at I alle sammen får det rigtig godt, der hvor I skal hen også i fremtiden. Og så ses vi. Ha' det godt. Sæt. Hej. Jeg kommer til at savne jer, og håber, I får det godt på efterskole og privatskole. Hvad så der? Jeg håber, I får et godt år næste år. Ses til mange fester. I ved, vi kommer til at savne jer til fest. Hej, vi kommer til at savne jer. Hej alle sammen. Jeg håber, I får det rigtig super godt, det I skal i 9. Hej alle sammen, jeg håber, I får det rigtig godt, der hvor I skal. Hej alle sammen, jeg håber, I får det rigtig godt i 9, og vi kommer til at savne jer rigtig meget. Håber, I får det godt. Hej alle sammen, håber, I får det godt, og vi ses nok til nogle fester. Hej alle sammen, jeg håber, I får det rigtig godt, der hvor I skal hen, og jeg kommer til at savne jer. Hej alle sammen, jeg håber, I får det rigtig godt, og jeg kommer til at savne jer rigtig meget. Hej alle sammen. Tak for et rigtig godt skoleår her i 8. klasse. Jeg håber bare, at I får det super, super godt der, hvor I skal hen alle sammen. Ha' det godt. Vi ses. Hej alle sammen. Jeg kommer til at savne jer rigtig, rigtig meget. Og jeg håber bare, at I bliver rigtig glade for det nye sted, hvor I skal hen. Og så skal I huske at komme på besøg også en gang imellem. Fordi vi kommer også til at savne jer. Kan I nu have det godt? Hej med jer, unger. Jeg vil egentlig bare sige, at alt held og lykke til næste skoleår. I vil blive savnet, men jeg er sikker på, at I får en masse fede oplevelser, som I fortjener. Og ja, så er verden jo bare jeres nu. Held og lykke med det hele. Og husk at ringe, eller skriv, eller bare kom forbi og sige hej. Du har det rigtig godt allesammen, og jeg kommer til at savne jer. Og nu gider jeg ikke sige det samme som Louise, men jeg siger bare, håber aldrig, I glemmer mig, som endda den skyre og fjollede lærer. Jeg kommer i hvert fald ikke til at glemme jer, og vi ses en gang. Hej hej. Åh, nu tuder jeg ikke.